Simpelthen ikke, hvad jeg skal vælge. Man vælger. Jeg vælger kernerugbrød, fordi jeg er kernevælger. Jeg elsker kernerugbrød. Hey! En kernevælger har ikke noget med rugbrød at gøre. En kernevælger er en, der godt kan lide de samme partier eller den samme ideologi fra en side eller fra de samme partier. En kernevælger kan ofte godt lide de gamle partier som Socialdemokraterne eller Venstre, Radikale Venstre. Det er en kernevælger. Det har ikke noget med rugbrød at gøre. Men hvad er en marginalvælger så? Ja, hvad er en marginalvælger? Det er jo egentlig det modsatte af en kernevælger. En marginalvælger er en, som du egentlig hurtigt kan få til at skifte mening. For eksempel, jeg er en marginalvælger, for jeg er ret ligeglad med den her busstation. Tønder Kommune vælger at bruge rigtig mange penge på en busstation over Rådhus. Jeg er rigtig ligeglad med begge to ting. Jeg vil egentlig bare gerne have en skatepark. Så hvis der kommer en politiker hen til mig og siger, Thomas, vil du stemme på os, hvis vi bygger en skatepark? Så er jeg allerede nede at stemme. Det ændrer sig også med tiden. Hvis vi kigger på industrisamfundet, så har det også forandret sig meget. Tilbage i industrisamfundet, der havde vi det, vi kaldte for klassepartierne. Det var, at hver parti repræsenterede nærmest en samfundsklasse. For eksempel så havde Socialdemokraterne, de havde arbejderne. Radikale Venstre, de havde husmænd og mellemlager og dele af de intellektuelle. Venstre, de havde bønderne, og de konservative havde de højere i samfundet. Det gjorde selvfølgelig, at der var mange flere kernevælgere, end vi har i dag. Fordi at de nærmest repræsenterede samfundsklassens ideologi. For eksempel, de højere i samfundet, de ville gerne have mindre skatter. De ville gerne have, at de var deres eget. Derfor var de selvfølgelig kernevælgere på det parti, der repræsenterede den ideologi.